Vi holder 60 års jubilæum i dag med stor fest i aften. Men vi ved egentlig ikke, om det nu også er i dag, vi har jubilæum. For vi har slet ingen papirer fra dengang. Det eneste vi har, det er den her dirigentklokke. Der står på den, og jeg citerer: Holeby Fuglse Invalide og Aldersrente Forening, skænket af fru B. Strate Holeby, 2.4.1943. Jeg ved ikke, hvem fru B. Strate er. Hun står ikke i lokalhåndbogen. Ellers havde jeg nok spurgt hende ad. Men jeg håber, at foreningen vil komme til at holde mange flere jubilæer i fremtiden, og ikke stopper på grund af, at der ikke er nogen, der vil i bestyrelsen. Især formænd og kasserer er der mangel på, så flere af vores foreninger har set sig nødsaget til at holde op. Men det skal vi så ikke tænke på i dag. Så endnu en gang tak, fordi I kom, og tak for alle de fine gaver. Ja. Ja, jeg blev medlem på den måde, at min kone og mig, vi er frivillige hjælpere i foreningen. Og så blev vi forespurgt, om ikke vi kunne tænke os at være medlemmer. Og det kan man selvfølgelig, når man arbejder i en forening, så er det en selvfølgelig, at man også er medlem af foreningen. Jamen det er det, fordi, at de gerne vil have med mig hjemmefra. Og jeg vil meget gerne udsamle mine jævnaldrende. Og jeg synes, det er så dejligt at komme ned og snakke med dem og gøre gymnastik og sådan noget. Det er fordi, jeg er gammel, og det, jeg har altid været medlem, lige siden jeg kunne, altså gik på efterløn og blev pensionist. Det er ved 70 års alderen, der blev jeg medlem. Henning Rasmussen, jeg er jo nødt til at spørge dig, hvorfor er du medlem af pensionistforeningen? Ja, jeg var jo fremme. Jeg kom jo hertil, kendte ikke et menneske. Og så kom der sådan en, der hedder Ulen fra kommunen, der blev sendt ud. Og der kunne man melde sig til foredragsaftenerne i pensionistforeningen. Og det var jo lige noget for mig, for jeg havde ikke bil dengang. Og man kan ingen steder komme der, hvor jeg bor, hvis ikke man har bil. Goddag. Ja. Det er pænt, at I ser os. Ja, det vil vi meget gerne. Ja. Ja. Dag, velkommen. Første gang vi mødtes, ja, det føltes som i går. Vi var unge, bare 21 år. Du skulle at rejse, men du
Det er jo således, at sådan et jubilæum kan ikke gå upagt hen. Derfor er der nogle folk til stede i aften, som vil sige os et par gode folkelige ord. Og den første i rækken, det er som en hjerne. Værsgo, herr borgmester Bjarne Larsen. Jeg må nok sige, da vi fik den her indbydelse, og der stod 60 års jubilæum, så når man ser det der 60 år, så begynder man at tænke, så er det jo ved at være den tid, hvor man begynder at sige, nu skal man til at trappe ned og finde ud af, hvad man så skal. Men da det så var pensionistforeningen i Holeby, der havde 60 års fødselsdag, så må jeg jo nok sige, at så kom tanken jo ikke på, at det var, at man var i gang med at trappe ned. Jeg vil nok sige, at det er en utrolig frisk 60-årig, vi er sammen med her i aften. Det kan man jo også se på alle de glade mennesker, der er her. Det er en meget aktiv forening. Men en forening bliver jo kun aktiv, når den har en hel masse friske og aktive medlemmer, som vil være med til det, man skal gøre. Og det kan jeg jo forstå, at der sker en hel masse ting. I har været på mange ture, hvor I har stor tilslutning. Og en gang imellem må I vente lidt, og det kan også regne, hørte jeg. Men sådan er det jo. Det hører jo med. I er jo også en del af Holeby Kommune. Vi har utrolig mange gode foreninger i vores kommune. I er en af dem. Og i dagens Danmark, der er det jo så utrolig moderne, at man skal have socialt hjælpearbejde. Jeg ved ikke, om det er noget, der har nødt at være så moderne endda, fordi at min opfattelse er, at Holeby Pensionistforening, den har faktisk udført det i 60 år. Så det er jo ikke noget nyt fænomen. Det er bare, at nu er det blevet moderne, at man skal sige det højt. Ellers har man gjort det hele tiden. Så I er en af de foreninger, vi sætter utrolig stor pris på i vores kommune. Fordi at I er med til at holde vores ældre i gang. Det her med at synge, det er jo også med til at holde en i gang, og at man er frisk. Sang, det giver jo fællesskab. Sang, det giver glæde. Og det er noget af det, som der kendetegner jer. Og derfor skal I have de nye sangbøger. Så derfor har jeg det med til jer i dag. Og jeg vil ønske jer rigtig hjerteligt tillykke med dagen. Og så vil jeg håbe, at det vil blive til gavn for jer. Tillykke med det. Ja, og så håber tak. Jeg på, at du kan få sangbøgerne. Tusind tak. Tillykke med det. Jeg trænger meget til nye sangbøger. Godt. Tillykke med det. Ja, tak for det. Vi prøver at starte i den seriøse ende. Vi starter med en vise. Men inden da, det vil jeg sige, at jeg så har kunnet fornemme på snakken her, at bestyrelsen består udelukkende af kvinder. Mænden er bange for det der. Man kan jo blive rodet ind i noget. Det er jo ikke så godt. Men jeg tror dog, de samme kvinder også måske kunne ønske sig nogen til dels at tage kopper af bordet, og måske nogen til at bære øl og sodavand, hvis det er det, man skal have. Så måske skulle de mænd, der til stede, også overveje deres stilling endnu en gang. Den vise, jeg vil synge her, som er et personligt budskab, jeg kan godt sige, at jeg har faktisk rettet over den mange gange. Jeg har aldrig nogensinde sunget den offentligt før, fordi jeg bliver bevæget af den. Det er en mærkelig vise. Den er skrevet af Harald Bergstedt i 1920. Harald Bergstedt, en af de dygtigste digtere faktisk i Danmark. Han har skrevet nogle børnesange, der står den dag i dag, solen er så rød, mor, hør den lille stær, og jeg ved en lærke redde. Men han er også skrevet for voksne. Således har han skrevet en vise, der hedder Adelheide von Fürstenfelsen. Det lyder jo sådan lidt tysk. Men i virkeligheden handler det om en landpost i et landdistrikt i Danmark. Vi kan alle sammen se ham for os i den sorte uniform, som de jo havde i de gode gamle dage. Sådan nogle skæbner findes nogle sociale tilfælde. Det her det er en slags social realisme. Denne Niels Landpost, han lever og ånder for én ting. Det er en roman, han skriver. Han synes, det er vigtigt for ham at beskæftige sig med sådan noget. Og han kan ikke forstå, hvorfor han gør det sikkert. Men det gør han bare, fordi han synes, det er vigtigt.
Det kan andre jo ikke forstå. De synes sikkert, at han er meget, meget sær. Sådan er der jo været i alle landsbysamfund. Nogle, der synes, der er sær og har nogle specielle interesser. Men han har altså den interesse, at han skriver en roman. Det er hele hans liv og tilværelse at skrive den roman. Og det er den vise, eller den hans livshistorie, eller noget af den, jeg egentlig vil fortælle med den vise her. Så vi begynder nu. Vores skæve landpost, den tror ender, at gamle Niels skriver borgromaner. Nej, ingen tror det, og få kun ved det, og bag gardinet kan ingen se det. Men sent om natten, til lampen svigter, så sidder Niels på sin stol og digter en tyk roman, som Niels Landpost digter om Adelheide von Fürstenfelsen. Niels Landpost træsker med landpostflasken i storm og uvær, en daglig træsken til sure gårdmænd og trævende husmænd, stationsby købmænd og tvære brugsmænd. Men mens han traver, mit liv han lever, han omgås fyrster og ædle grever, de kurtiserer og duellerer om Adelheide von Fürstenfelsen. Niels Landpost skulker langs mørke diger i frygtsom sky for de unge piger. Han søger skræmt sine egne veje, og ingen kvinde har rørt hans leje. Hans hjertesømhed i hellig gløden er viet en, han er tro til døden. Hans elskerinde i sjæl og sinde er Adelheid von Fürstenfelsen. Kommer desværre selv fra en kommune, som lige har ansat en visitator, og så har de ansat en af de her nye mennesker til at drive os rundt i manegen. Og der skete ikke være en bedre, end vores bestyrelse sagde, så holder vi op. Og den her stakkels menneske, hun stod der, og vi til at styre os. Men vi sagde, vi holder op, hvis ikke du går. Når hun gik så, og vi kørte så videre, så kom ikke længere, så kom borgmesteren springende. Hvad var det for noget, om vi ikke kunne tage pænt imod hende, og hun nu ville hjælpe os? Jamen, vi kan meget bedre selv. Vi kan det her bedre. Hvorfor skal vi så hjælpe? Brug pengene på noget andet. Brug det på hjemmehjælp og alt det der. Så har man andre steder, hvor de har kørt den anden vej, så siger de, hvis I kører det arbejde, så får I 100.000. Bare I vil køre det for os. Men I skal tage alle med. Og det gør man så. Men det er jo en skam, at man nogle steder har det på den måde. Vi har jo også været til ministeren nogle gange her på det sidste. Og jeg må sige, at jeg er meget glad for den socialminister, vi har. Bare hun er en vældig rar pige, hun gør også nogle ting, absolut. Men meget af det, hun har lovet, det er hun jo blevet stoppet i andre steder. Det er jo sådan, er det med de stakkels ministerer. Når vi sidder sådan fem mand højt derinde og siger ting, det ønsker vi, det ønsker vi. Så siger hun selvfølgelig ja til os i de fleste tilfælde. Og det, hun lovede os, det var jo alt det her med gebisset og alt det der. Det skulle jo være billigt og gratis med fodpleje og det hele. Men det viser sig jo, at det trods alt er næsten lige så bøvlet, som det altid er. Vi skal udfylde nogle skemaer. Så det har vi nu sagt til hende, det må du altså lave om, kære dame. Du lover os, tænker, det skulle være bedre. Så vi må jo så håbe, at hun gør det. Der er jo også noget med, at vi får nogle penge på forskellige vej. Og der er den organisation, vi har her. Vi får jo 2,3 millioner nu. Og det gør vi det. Og jeg ved også, du har også fået 5.000, ikke, her sidste år. Så vi sørger sådan for at sende penge ud til vores foreninger, så I dog har lidt at arbejde med. Men det kunne jo være borgmesteren. Jeg ved jo ikke, giver han jer penge? Det kan du ikke svare på. Nej, men det må vi altså, vi må ligesom gøre klart, at skal man have en hjælper til at gøre det, det koster en årsløn i hvert fald. Tænk på, hvis foreninger fik alle de penge at arbejde med, så ikke de kunne gøre gode ting. Så vi vil selvfølgelig blive ved at ønske og håbe det. Og vi er selvfølgelig at ønske, at hvis vi kan en anden vej, så får vi, så vi kan støtte foreningerne, og det kører videre. For vi tager ikke så store kontingenter, fordi vi sender penge tilbage. Det ser fjort ud, 200 eller 140 kroner i hvad hedder det, om året, og så sendt 5.000 ud. Så må vi hellere gøre det lidt mindre. Vi sad lige før og snakkede lidt om, der er jo nogle mennesker, der er med i det her ældreråd, klageråd med mere. Og det synes jeg efterhånden er ved at komme godt i gang. Jeg husker, da vi startede det frivillige, det gik jo ikke sådan allerbedst.
Men nu synes jeg, at det kommer til at arbejde, og vi kan jo også sige, at vi har fået den forening, Sammenslutning af Ældreråd, den er kommet med i vores femmandsudvalg, så vi har også et godt arbejde der. Og det er der ting, vi selvfølgelig vil samle, komme ind og arbejde for de ting. Vi har jo også, som I vel kender, det her ældrehjælp og ældremobilisering, som vi er med i. Og der starter man jo også en masse ting nu igen. Det, nu hedder det ældres trivsel lokalt, for store byer hedder det nu. Det er Sondrup, ministerens kontorchef, der nu har fået lov at tøjle os. Og han er kommet med, at det skal have sådan nogle højskoleagtige navne, sådan lidt for de store. Vi prøver selvfølgelig at gøre det efter bedst måde, men der skal jo være nogen, der skal være med. Så jeg lover, at jeg har været til møde det i formiddag, så jeg lover at sige til jer, tag nu og kig lidt på det her ældrehjælp og ældre, for det er også noget, man kan gøre lidt ud af. Hvis ikke man har det helt store arbejde her, så kan man hjælpe til i hvert fald andre steder. Så er der også en anden ting, jeg ligesom vil fremdrage lidt i dag. Og det er, vi har jo nu her på det sidste hørt, min gode ven Ejgit W. Rasmussen, som jeg gerne siger, han hedder også W. Han har jo nu i Berneske søndag jo kommet med en årlig klister, hvor han jo beklager sig over, at det, der er ved at ske, det kan kommunerne overhovedet ikke overleve. Det kan ikke hjælpe, når man laver disse skattestop med mere. Hvis ikke der kommer penge ud til kommunerne, så skal de jo bare trække af den vej. Og så kan de jo ikke få lov at hæve kommuneskatten. Det er jo det største problem. Og det kommer du også til at mærke, borgmester, at når de laver det stop, så får du ikke så mange penge i kassen. Og så kom der jo så også lidt med i samme retning, hvor mange vi var. Og så synes jeg lige, da jeg skulle herned, så vil jeg skulle lige undersøge, hvad det er. For jeg ved, der er ligesom kommet nogle postulater, som ikke er rigtige. Og det var, jeg kan huske, da jeg startede for de her i 92, der var en prognose, der sagde, at vi var 700.000. Det var selvfølgelig også rigtigt, for det var der. Og vi her for 3 år siden skulle vi have været 800.000 ældre. Og det var jo da dengang over 67 år, ikke? Men det viser sig, at realiteten er det, at i 94, der var det kun nord 710, og i dag ligger vi på 706. Det vil sige, at vi har faktisk haft en tilbagegang over de, nu er det jo så 65 år, det er jo da flere, vi har fået ind i folden. Så der er så noget med, jeg ved ikke, hvorfor de prognoser, man kører. Og denne mand, der har kommet med det, det er Bent Jørgensen på Fremtidsforskning, det kan du få med i, og fortælle dem, at det er ham, der er kommet med det. Altså, vi mener, det er helt forkert at give os sådan nogle postulater, vi er så mange, for det er vi ikke. Vi er ikke så dyre, som man vil gøre os til. Den næste sang, I skal høre, det er også en gammel en. Det er en gammel folkevise. Den er så gammel, så man ikke engang ved, hvem der har skrevet teksten, og man ved heller ikke, hvem der har lavet melodien. Sådan er det jo med den gamle folkevise. Så det eneste, jeg kan sige om det, det er, den hedder Ramon. Og Ramon, han var en rigtig mandfolk, tror jeg godt at sige. Så vil jeg gerne bringe en hilsen til jer i Pensionistforeningen.
og sige tak, fordi Vera og jeg vi måtte have lov at være med. Vi har glædet os meget til arrangementet her i dag, og vi er i hvert fald ikke blevet skuffet. Vi synes, at fra ældrerådets side, at pensionistforeningen gør et kæmpe stort frivilligt arbejde. Det er sådan, at ældrerådet får et beløb tildelt af kommunen hvert år på ca. 60.000 kroner, som vi skal fordele i mellem pensionistforeningen og så ældrerådet. Og vi deler det i god fordragelighed. Nu er det så heldigt, at vi også har formanden i pensionistforeningen med i vores kreds. Så der har vi et fantastisk godt samarbejde og en god kommunikation, hvad det er nu, der rører sig i pensionistforeningen, eller hvad man nu har på hjertet og gerne vil have bragt videre i det arbejde, som vi nu skal udføre i ældrerådet. Det er en gammel hat. Jeg tror, vi er ved at være der. Ja. Når jeg ser på skønne blomster, dukker svundne minder frem om den gamle milde gartner og mit fjerne barndomshjem. Jeg skal aldrig glemme denne dybe, rene stemme. Jeg har elsket den en gang, og jeg lyttede, når han sang. Plante stil og plante solskin, plante sang i alle sind. Skabe hverdag om til fest og lukke lys og glæde ind. Smil og sang og mange blomster groede frem af havens jord. Fra de høje grønne birke lød et muntert fuglekor. Det var eventyrets rige for en lille bitte pige. Den var lys og god var lang, når den gamle gartner sang. Plante smil og plante solskin, plante sang i alle sind. Gave hver dag om til fest, og lukke lys og glæde. Når det sker for mig, at jeg bliver både trist og kold og grå, husker jeg den gamle gartner og de ting, han troede på. Selvom sårene er slemme, får en sang mig til at glemme. Jeg har lært det gang på gang, at den gamle gartner sang. Plante smil og plante solskin, plante sang i alle sind. Skabe hverdag om til fest og lukke lys og glæde ind. Plante smil og plante solskin, plante sang i alle sind. Skabe hverdag om til fest og lukke lys og glæde. Jeg har gået og tænkt over, hvad kunne man betegne den her forening med? Hvad husker man foreningen for, og hvad ser man den som? Og jeg har skrevet nogle få stikord her, hvad jeg sådan har synes igennem tiderne, at man kunne betegne foreningen her med. Man kan tegne foreningen med et ord som tryghed, som stabilitet, som uforskende, som socialt engageret. Og hvis jeg skal begynde med det sidste først, socialt engageret, ja, så er det ikke mindst ældrepolitisk engageret.
Det har man i hvert fald været. Jeg har været med i politik i godt 17 år, og jeg har kendt foreningen lige siden, og haft mere eller mindre med den at gøre i de her 17 år. Og den har altid været socialt engageret, også politisk. Politisk har vi jo igennem årene haft mange drøftelser og samtaler med de forskellige formænd. Ikke så meget mere nu, for nu er det jo lagt til rette i ældrerådet, og det er der, vi mødes. Men tidligere, der var det jo den direkte kontakt til pensionistforeningen. Pensionistforeningen var jo den forening, som ligesom tog sig af de socialt ældres sager, politiske sager her i vores kommune. Og vi har haft mange drøftelser, og jeg vil også sige, at pensionistforeningen den vej igennem også have stor indflydelse på kommunens politik. Så er vi jo tilbage i 50'erne. Dengang der var noget ved noget, hvor verden var til at overskue, og tingene var, som de var. Der var ikke så meget at diskutere på den måde. Vi har fundet en mere frem, som vi kunne tænke jer måske. Nu ved jeg ikke, om I helt gerne nok til at kende den. Den hedder Fiskerpigens sang. Det kan godt være, at nogen af jer har hørt den. Det var, jeg siger jo, 413 dage før fjernsynet rigtig havde fået fodfæste. Det var højst noget, man så over ved naboen en gang imellem, når det var noget helt, helt, helt særligt. Ellers så var det jo 413 om søndag. Ellers var det jo slet ikke søndag, hvis ikke man havde hørt det. Så den skal vi høre nu. Fiskerpigens sang. Ja. Nu er jeg jo en anden person end den gamle gartner. Lige pludselig. Ja. Stadig nu? Jo, jo. Vi er hen i vers 2 nu, det er der, jeg skal have. Han rejste bort ud på de store have, men lovede mig at komme snart igen. Der kom et brev med bare et par linjer. Det var hans ven, som sendte disse ord. En stormfuld nat forliste vores skude, og den du elsker er ej mere på jord. Jeg læste gang på gang det onde budskab, og tårerne sig frem med men så en dag, der så en dybt mig tynge, gik døren op, en munter stemme sang. Min egen ven er fra mig tilbage, det triste brev, det talte ikke sandt. Mit skib gik ned, men skibet var mig nådig. Jeg reddet blev, og livets stykke vandt. Mit skib gik ned, men skibet var mig nådig.
Men det blev jo ikke ved et medlemskab, du kom i bestyrelsen, og nu er du formand. Så det var altså ikke nok at være medlem? Ja, sådan noget kommer jeg altid ind i. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg ville ikke noget. Jeg ville bare være og komme sådan, ligesom de andre medlemmer. Men der mangler altid nogen til bestyrelsen, og så tænkte jeg også skidt med det. Lad os se. Ja, jeg havde egentlig tænkt mig at tage en eller anden form for omklædning på det her tidspunkt, og nogen vil kalde det striptease. Og det tænkte jeg, det kunne være forstærkende oplevelse for nogen, der måske har svagheder på forskellige ledere. Så det har vi droppet. Derfor... Nå ja, nej. Så gør vi det bare sådan helt simpelt og lige ud af landevejen. Vi har lavet en sang i sommer, der handler om det at have en trailer. Så den hedder Trailersang. Ja. Og på talrige opfordringer vil vi jo gerne synge Trailersang. Det er faktisk en god sang. Ja. Der er lige den indledende ting, man skal sige til den. At det er egentlig sjovt, når I lægger mærke til det. Halvdelen af tiden, folk kører rundt med deres trailer, den er jo tom. Det kører bare. Sådan, der er ikke noget, man skal ikke rigtig noget, ser det ikke ud. Simpelthen, så der er en trailer koblet på der, og så kører man rundt med det. Og punkt to, for sådan ligesom at ligne, hvad man kan sige, en prototypen på en hovedvibrator, så har jeg engang på virksomheden, efter ansøgning, det tog faktisk 5 dage, at få den her skide kasket. Jeg var inde, og hvad skulle jeg bruge den til, og hvorfor, og din og den. Men altså, ja, jeg sang jo så godt jeg kunne, og sagde det så pænt og rigtigt, og jeg synes, det var en fantastisk virksomhed, og roste dem jo. Og det endte med, at han noterede, men meget skeptisk. Men så skete det da sådan, at det gik så vidt, at jeg alligevel kunne få en kasket, og den er jeg glad for at have. Den vil jeg bruge her i dag. Jeg tror også B&V, M&N, B&V, Diesel. Jeg er stolt af, at jeg tager den på. Så er jeg en slags Holeby-borger. Jeg har en trailer. Det har jeg jo. Nu reklamerer vi også i TV. Hvad? Vi reklamerer også i TV. Vi reklamerer i TV. Ja. Det gør vi alt, jeg kan. Det kan vi aldrig for sent at gøre. Vi tager trailersangen. Og jeg tager briller på. Ja. Nu ved jeg ikke, om lige den generation, der måske er her i aften, ved den melodi, vi har valgt at bruge. Det er sådan en, der har været meget populær. Det er egentlig en gammel melodi, men så er en, der hedder Robbie Williams, har sådan gjort den populær igen. Hvor han sang den sammen med et eller andet kvindemenneske, jeg kan ikke huske, hvad hun hedder. Sådan en duet. Ja. Men det her er ikke en duet. Vi synger bare. Vi synger bare. Vi kører i trailer. Med trailer. Med. Du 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 du. Vi har en dejlig trailer, og vi kører til den lille bitte tur med den. Vi kører lidt til Holeby, og så kører vi bare hjem igen. Vi har en dejlig trailer, og vi kører til den lille bitte tur med den. Vi kører lidt til Holeby, og så kører vi bare hjem igen. En tur til genbrugspladsen, det er nemlig lige noget, som vi kan lide. Så kommer vi og afleverer vores affald midt i genbrugspladsens åbningstid. En trailer, den er god at have, når man får lyst til bare at køre rundt med noget. En kasse øl, en plæneklipper og en gammel sofa, som man lige har fået. En trailer, den er uundværlig, og vi kører altså bare rundt i ring. Vi kører for at køre, vi kører med det rene og skærer ingenting. Oh, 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 oh.
videre til den lille bitte tur med den. Vi kører lidt til Holeby, og så kører vi bare hjem igen.